Hej så alle sammen, og velkommen til min første video. I dag skal vi lave, hvad er i boksen? Jeg er Bertrams lillebror, og han laver rigtig god content, så jeg tænkte, jeg vil også starte. Så jeg vil blive glad, hvis I lige gad at like. Det går ud på, er, at vi går ud for rummet, så sætter Bertram en ting ind her, en dårlig eller en god, og så skal vi simpelthen, så hvis det er mig, der starter, så skal jeg overbevise Linus om, at jeg har den gode eller dårlige. Så hvis jeg nu har den dårlige, så skal jeg sige, det her, det er en mælkesnit. Det her, det er chips. Så det er det går ud på. Og jeg har simpelthen Linus med i dag. Ja. Okay, så kan I bare gå ud. Ja. Runde 1. Nu skal vi simpelthen slå sten, saks, papir om, hvem der kan kigge, altså hvem der skal overbevise. 3, 2. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Sten, saks, papir nu. Ja, det er mig, der får lov til at kigge. Så kan man vælge, om man vil bytte, eller om man vil beholde sin egen ting. Hvad gør du? Jeg bytter. Jeg kunne sgu da se, på hvilken måde du opfører. Så jeg har fået sojasauce, og den skal jeg bare lige have 2 dråber i. Det vælter, det er jo skydende for helvede. Wallahi, hvad fuck er det der? Bro! Prime X. Wow, han smagte meget på det. Fy for helvede, det er sådan helt Den saltet. er sgu god. Så ja, det var også meningen, det skulle saltet. Videre til næste ting. Jeg tænker, at næste ting bliver den her, og den ryger i den her boks her. Og den anden ting, den ryger simpelthen i den boks der. Så jeg tænker bare, lad os bare fyre dem i. Gutter, I må godt komme ind. Bare kom ind, gutters. Bare kom ind, gutters. Bare kom ind. Nu er det simpelthen blevet min tur til at overbevise Hugo om, at jeg har den gode eller dårlige. Okay. Tror du, jeg har den gode? Ja. Hvad har du der i? Jeg har den dårlige. Hvad er der i? Der er sådan noget rødkål. Vi har ikke rødkål. Linus, vi har ikke rødkål. What? Bro, what are you talking about, man? Hvilken vælger du? Bliver. Okay, bliver vi. Fuck. Hvad taler du om, I ikke har det? Nu skal jeg smage på det her klamme. Men det er fucking griner nu. Jeg fik rødkål, fordi Hugo ikke havde bytte, og nu skal jeg til at spise det. Ad. Ej. Ej, det er klamt. Ad. Tag nu vand. Lang. Vil du have nogle blåbær? Ja. Så giver du også mig lidt. Er du med? Så det næste ting, det er simpelthen den her. Og den her. Så jeg tænker, at vi fyrer den her heri. Og den her heri. Gutters, I må godt komme ind. Nu skal vi til at slå sten, saks, papir. Så hvad vælger du? Vælger du ikke saks? Jo, selvfølgelig. Sten, Saks, saks, papir, papir nu. nu. Nej. Jeg er inde i ham. Jeg kigger. Hvad er det? Det er slik. Det der slik. Der ligger en lille skål. Mm. Det er sådan, det er sådan en slik i en... Er det godt? Er det den gode, tror du? Ja, det vil det Okay. skulle det være. Så byt. Okay. Fuck. 3, Honey mustard. 2, 1. Du fik også noget klamt. Nej, den er sgu da god. Ja, det Sur sødsovs. McDonald's, jeg ved ikke, den er nok lidt ulækker i godt, men jeg bare... Det skulle lige meget. Honey mustard. Jeg har fået et eller andet honey mustang eller et eller andet. Jeg ved Så, ikke, hvad det er. Og han har fået- Honning setup, og jeg har fået stor sødsovs fra McDonald's.
så skal jeg simpelthen smage sur og sød sovs. Er du klar? Og det, altså, du kan godt lide det, så du kan gerne tage sådan lidt meget. Det er fint nok. Det er lidt... Jeg tror, jeg har fået honey mustard dressing. 3. Er vi klar? Er du klar, Hugo? Ja. 3, 2... Det skal bare ind med det hele. Kom nu. 3, 2, 1 nu. Det var ikke så slemt, eller hvad? Jeg holdt vejret, så man ikke kan smage det. Så, okay, det var meget slemt. Rigtig klamt, men videre til næste. Det er kun lidt kaffe. Og så har vi den her. Så lad os få dem ind, og så se, hvad de siger til det. Nu skal vi slå sten, saks, papir om, hvem der skal kigge. 3, 2, 1 nu. Okay. Jeg skal kigge. Ja, Det vælger jeg skal jeg. kigge. Så. Okay. Det var ikke så godt. Det der. Det var det ikke. Hvad så? Ej, det er okay. Hvad er det? Hvad Det er er agurk. Så er det jo godt. Ja, det er godt. Okay, det er godt. Agurk. Hvad vælger du? Det tror jeg ikke på. Tror du ikke på det? Vi bytter. Okay. Okay. 3, 2, 1 nu. Yes. Nej, Mælk. de begge to var gode. Okay. Din, det var jo bedst. Prøv lige at tage den op. Ja, tag lige glasset op der. Du skal drikke glasset. Det er kaffe. Er det... Nej, jeg kan ikke lide kaffe. Okay, det jeg vandt var åbenbart kaffe, men han har sådan snydt mig. Men jeg får også den her efter. Så jeg skal drikke lidt kaffe. Og jeg hader kaffe seriøst. Ej, det bliver klamt. Ad. Mere? Du fik intet, Prøv lige at Hugo. tage en lille slurk. Åh. Ind med Prime. Nu er det blevet min tur, og jeg skal drikke minimælk. Det var jo ikke så dårligt som en kaffe. Sammen Klar. er det jo godt. Ja. Eller det siger de voksne. Livs. Det var fint nok. Der er ikke noget der. Så nu er det sten, saks, papir igen. Så lad os gå ud i det. Vi er blindfold. Så vent om. 3, 2, 1. Sten, saks, papir, nu. Yes. Ej. Okay. Jeg vælger, Saks. at du vælger. Okay, skal jeg... Du skal kigge. Er det Okay. godt? Ej, det er dårligt. Er det dårligt? Ja. Er du sikker? Ej, det er fint. Det er vand. Er det vand? Det er det. Er det? No joke. Det er vand. Ja, Svæver du? ja, det Giver er du mig vand. Robux? Nej, Hvorfor ikke? Hvis det ikke det har du ikke fortjent. Vel? Jeg bliver. Okay, bliver du? 3, 2, 1. Det var min idé. Hvad fuck er det her? Det er fløde. Madlavningsfløde. Jamen, det kan man ikke spise. Nej, ikke det der nu. Det må man ikke spise. Nu skal jeg smage madlavningsfløde, fordi det var sådan 2 gode. Eller ja, lidt. Sådan, jeg vil lige vise jer det, at det er madlavningsfløde. Det ligner lidt mælk, men okay. Er du klar? Det er lidt klamt, men altså Hvad smager det af? fløde sådan, altså det er ikke engang dårligt, smager- men det er sådan, altså jeg vil hellere have en tom box. Videre til næste. ting. Okay, gutter. Så jeg tænker, at næste det bliver den her. Og den her. Så lad os se, hvordan den kommer til at gå. Så sten, saks, papir igen, som altid. Så Sten, saks, papir nu. Okay. Hvad vælger du? Hvem skal starte med at kigge? Han kigger. Okay. Hvad er det der? Skal jeg sige det? Ja. Det er cola. Er det cola? Ja. Er der et glas? Det er Cola Zero. Nej, Er der ikke et glas? Nej. der er ikke noget glas. Det er der ikke. Er du sikker? Ja. Vi bytter. Gør vi? Du har kævet så meget. Ej. Ad. Jeg kan ikke bare jeg kan ikke sluge piller. Til at spise de her ingefær-tabletter, så let's go. Kom nu.
Hvordan smagte det? Ej, tak. Nu skal jeg have sådan nogle vitamin-vingummier her. Skal vi lige... Ej, puha. Ej, skal vi lige... De er lidt mærkelige. Men de er fine nok. De smager bare sådan af... Overdriv sådan sige, de er fucking pis. De smager bare af jordbær eller Sig sådan de noget. pis. Hold nu kæft, altså. Tusind tak, fordi I så med. Jeg vil lave mange videoer her fra Hugo Sandholm. Og følg lige Bertram Sandholm. Jeg vil lave mange nye videoer. Så hvis I går ned og subscriber og trykker på klokken, så får I altid besked, når vi laver videoer. Vi ses. See you.